Jeg hedder Maimi Asghari, og jeg er fodbold-freestyler. Jeg prøver gennem mine tricks og min sociale platform at gøre op mod de stereotype fordomme, der findes omkring kvinder med tørklæde, og normalisere billedet om, at piger med tørklæde også kan spille fodbold. De udfordringer, jeg har stået overfor, er blandt andet på grund af min baggrund, hvor jeg har mødt racistiske og hadfulde kommentarer fra etniske danskere, men jeg har også mødt had fra indvandrere, netop fordi jeg er en kvinde med tørklæde, der dyrker en sport, der går imod den traditionelle del af den mellemøstlige kultur. Det, jeg har valgt at gøre i den her situation, er, at jeg har valgt at ignorere alle de hadfulde kommentarer, for uanset hvad, så kommer mennesker til at have en holdning omkring en, så det handler egentlig bare om at gøre det, man synes, der er fedt.